gymnaster tilbage, og den ene, det er hende her, Cheng Fei fra Kina, 18 år, vandt finalen i spring over hest. Og kvalificerede sig altså også som den bedste her til finalen på gulv. Her skal vi især lægge mærke til hendes fuldstændig sublime teknik. Altså det her, det er virkelig, virkelig flot. Twist efterfulgt af en trippelsko. Altså kineserne har virkelig arbejdet med deres udtryk på gulvet. Selvom Cheng Fei altså er en lille gymnast, så synes jeg faktisk, hun formår at have et rigtig fint udtryk her på gulvet. Og landeskrue efterfølgende af en enkelt skrue. Så er det gymnastiske spring. Cheng Fei har netop den smidighed, som jeg efterlyste tidligere. Trippelkørte. Så skal hun altså bare have en god afslutning. Rav og flik. Dobbeltbikæret med helt. Ja, flot øvelse af Cheng Fei.